We're further into spring and the water temperature is around 5 to 8 degrees. Ja, der er en stor fed børstorm der. Og der. Og der. Der er børstorm overalt her. Klaus had used his usual pink shrimp, but is now tying on another fly. Men det er altså børstorm, der er mange af dem herude, så nu skifter vi den lyserøde her, som jo i hvert fald er helt gal, med en børstormflue. Når der er så mange børstorm herude, så er der ingen tvivl om, der også er flere fisk, der går og leder efter dem. Så det bliver spændende, om vi kan få dem til at tage her. Den havde taget børstormen, kunne jeg nå at se. Så er der fisk. Ja, ja, der er fisk. De står lige derude på kanten af det dyb. Ja, der røg jeg lige ned i foråret sværmning af blå børstorm, og dem er der mange af herude, og jeg har faktisk store forventninger til fiskeriet, men det er godt op ad dagen, og jeg tror, fiskene har spist ormene. De er nemme at finde, og der er masser af dem, så jeg tror, de har fyldt maven, for det blev faktisk ikke til det, jeg havde regnet med. Så nu er strategien at køre et andet sted hen, væk fra de her orme, og så er det med at få sat vækkeur til i morgen tidlig, fordi der er fisk, der har fordøjet orme i løbet af natten, som kommer herind i morgen tidlig og skal finde nogle flere, og der er jeg her også. The wind has picked up overnight and the weather's completely different. Klaus is fishing his shrimp on the dropper and the worm fly on the point. Oh, it hook. I'm new. Sådan. Ja, der bliver.
klap, den kom med først. Ja, den er så faktisk lidt ikke så stor alligevel, men den var godt nok aggressiv. Det så helt vildt brutalt ud, da den gik efter fluen første gang. Jeg troede, den var dobbelt så stor mindst. Men fedt. En super stærk fisk. Det er bare en smuk forårsfisk i superkondition, og skællene de rasler bare af. Skal vi se, om der er flere samme kaliber for den sidste her. Det var da bare fedt. Det var jo ikke et hook. Det var et totalt angreb på min flue. Ja. Ej. Vi ser lige, om den ikke kunne komme igen. Ja, så er den der. Ja. Ja, det er godt, det der. Fedt. Igen en af de der fine, stærke grønlændere. Det er skønt, når teori det holder i praksis. Nu er det næste dag, vi er tilbage på pladsen, hvor vi var i går. Ormen er her stadigvæk. Det er vinden er frisket lidt op. Det er egentlig kun en fordel. Og der er fisk her. Og i modsætning til i går, de er meget, meget mere hugvillige her til formiddag. Og det tyder på, at de er inde, og de har måske ikke fået så meget mad i løbet af natten. Og de er glade for de her ormefluer. Og det er jo klart, når ormen er, og de lever af dem. Og det her, det er Alive børstorm, som er min favorit, når der skal fiskes med børstorm. Det den flue kan, det er, at den er stor, ligesom de rigtige orme, men samtidig forholdsvis nem at kaste med. Og det er en stor fordel. Vi er dog lidt tidligt på den her ormesæson endnu, så fiskene er ikke fuldstændig entydigt tunet ind på dem. Og derfor har jeg også fanget fisk på ophængeren på den lyserøde reje her. Den har de også taget nogle af gangene. Og det tyder altså på, at de ikke er fuldstændig entydige på orme. Men det kan de hurtigt gå ind og blive, når det her ormeshow det fortsætter de næste stykke tid. Så det er tid for ormefluerne nu her. Og faktisk, når det så aftager igen det her ormesværmeri, så er det nogle gange, at de her ormefluer bliver endnu bedre. Fordi der svømmer fiskene stadigvæk rundt og leder efter de her orme, som der ikke er ret mange af. Men de er tunet ind på dem, de kender dem, og de elsker dem. Og når de så ser noget, der ligner, så siger det paps. Orme sværmer sådan lidt afhængig af, hvor varmt foråret har været jo sådan sidst i marts. Og så kører det her ormefluefiskeri, det kører hele april måned. Og også et stykke ind i maj. Ja, det passer gerne med, at man fanger de første hornfisk på børstormflue også. Og så æbber det stille og roligt ud og bliver taget over af noget andet. Så hele april måned og lidt ind i maj er et børstormflue et rigtig godt valg. Men meget gerne suppleret med en ophænger af noget rejeimitation. Så vi giver fiskene et valg.